på vores værelse ind på sammen med Peter. Så vågnede vi, og så gik vi... Jo, fandt sådan en rumhul, så lige pludselig. Manipulerer. Ja, Manipulerer. Alle kunne gøre det bedre, Christian. Prøv at se, der er ikke engang en centimeter der. Det er det. Og jeg er jo ikke hen og røre. Der er sgu da en centimeter, der er matematik af det, Jeg kan ikke finde ud af, jeg siger bare sådan nogle dumme ting, altså. Det ved jeg. Det er derfor, jeg kan bruge det. Kan du ikke se, den drejer så meget over det? Reception. Hej, mand. Hej, mand. Hej, mand. Hej, Emma. Hvorfor zoomer den mange ind? Fordi du zoomer. Nå. Hej, mand. Sådan der. Fortæl igen. Jeg får 4 i geografi. Den ligger lige herinde på enden af Brugsvejen. Sådan en rød derinde. Som regel? Ja. Nej. Peter og Mathias præsenterer Bale Ida. Jeg er nok glad for, at der kommer nogle valer i. Og der har vi Ida Bag.